Jeg vil lige vise, hvordan jeg laver, eller hvordan jeg tager trådene med, når der er lidt imellem, at jeg skal bruge farverne igen, så der ikke kommer nogle alt for lange fletteringer på bagsiden. Så jeg har et strikkeprøve her. I den her video viser jeg, hvordan jeg gør fra ret side, og så skal jeg også nok lave en video, hvor jeg viser, hvordan jeg gør fra vrangsiden. Der er 2 måder, man skal lære at gøre det på. Fordi den ene måde, der skal det forreste garn låses, og så er der også en måde, hvor man låser det bagerste garn på. Men starter lige her med at strikke 3 blå. Så vil jeg gerne låse det lyserøde garn. Det gør jeg ved under det lyserøde, tag det blå med tilbage og gå ind i masken. Under det lyserøde, tag det blå med tilbage og ud igen. Sådan. Så skal man lige være opmærksom på, at den her maske kommer til at sidde drejet ret på. Så den vender jeg lige om, så den sidder rigtigt. Strikker blå mere, blå mere. Lyserød er låst her, og så viser jeg det lige igen. Gå ind i masken, under det lyserøde, tager fat om det blå, gå igennem masken og sætter masken på plads. Strikker lige en blå. Okay, så se her, det lyserøde er låst her og herhen. Hvis det var det blå, jeg skulle låse, så gør jeg sådan her. Strikker lige lyserød og lyserød, og så går jeg ind i masken, går bag om begge, over den lyserøde og under den blå, og går tilbage. Strikker lige lyserød, så bliver det blå garn altså låst herom. Strikke lyserød mere og vise det igen her, ind i masken, under begge, over den lyserøde, og tager den fra den blå og tilbage. Sådan der. Og så følger det blå garn med, indtil jeg skal bruge det igen. Vise det et par gange mere. Strikker lige 2 lyserøde. Så det blå herhen. Nu vil jeg gerne låse det igen. Ind i masken, under begge, over den lyserøde, under den blå og ud igen. Sådan der. Lyserød. Og sådan der. Og så har jeg altså låst det blå garn heromme på bagsiden. Jeg vil lige vise, hvordan jeg laver, eller hvordan jeg tager trådene med, når der er lidt imellem, at jeg skal bruge farverne igen, så der ikke kommer nogle alt for lange fletteringer på bagsiden. Så jeg har et strikkeprøve her. I den her video viser jeg, hvordan jeg gør fra ret side, og så skal jeg også nok lave en video, hvor jeg viser, hvordan jeg gør fra vrangsiden. Der er 2 måder, man skal lære at gøre det på. Fordi